Man kan også godt se dig nerve, altså. Ja, for fanden, det er jo helt vildt. Callison, 3 point! Nej! Og han føler det. Ja. Her. 5 sekunder på uret. Nej, step back. Godt forsvar. Endnu bedre angreb. Og mismatch her, synes jeg, med... Det er hurtigt dobbelt. Ja, det er dobbelt, og så Callison med 3 point. Yes. Callison, der prøver at arbejde. Ui, godt lavet, Charles Callison. Vanvittigt. Der er de så til gengæld heldige. At bakken brænder. Oha. Ui. Skits Davis flot reboundet her selv. Selv. Ui, Callison. Højt skud, og så brænder. Så løb igen. Oha. Lad os se her, Callison. Godt taget til kurven, for den lagt lige på hånden. Det her, om det er nogle lange rebounds, eller om det er de her nogle kurven, hvor der, det nemt kan føre til point. Til gengæld. Præcis. Oj, rigtig godt spil. Callison kommer rundt. Oj, godt spillet. Der var mange gode ting. Callison. Godt spillet. Oha. Rigtig godt. Callison. Får en screen i Richmond. God aflevering. Og så scorer han. Rigtig ærgerligt. Stevens fandt en helt fri mission. Nu kommer op til Gates Davis! Ja, Gates Davis! Ja, til Callison får en høj screening af Geo. Så en stor mand på sig. Danser, sidestepper, scorer. Ender man helt åben træer til Dargo. Callison. Ja, men han er... Der er faktisk god. Få turnovers, hvilket jo selvfølgelig betyder... Uha, lækker sådan en lille move der. Nice, lille in and out der. Faktisk godt vent. Skal vi se, om der kommer en på overskyen her. Det gør der. Det er Callison, der finder Richmond, og så ligger han for 2 point. Ui, og så er turnover her for Darbo. Ja, godt Callison, og så skal vi op og flyve. Ui, og det er det, vi har i. Og så er der plads, og så er Deng for hjørnet. Ved vi, han kan ramme det skud der. Og en lidt forceret afslutning nu her. Nu kommer han igen. Ja, jeg kommer her. Lige præcis. Og Callison. Her ser vi så måske lidt det, som Chris... Så ender det med, at Callison skal kreere noget selv. Oj! Rigtigt. Ja, det er købt. Altså lidt begge hold, der lidt er... Kølet en lille smule af her. Ja, det er fordi vi har været vandt. Åh, godt taget af Callison. Han har fået en assist for at få en double-double i hans kamp nummer 500. Ja, det vil også være... Callison til kuren 2 på... Det er nok svært ved at finde nøglen til det forsvar, der. Imponerende. Ej, var det godt taget, og han læser. Prøv lige at poste en lille smule op her. Davis kommer rundt. Jørgen, og så er der en lille... Han skal måske lige lovlig meget. Reverse layer, bare den ligger han i! Oh. Giv med bolden. Ifjani. Charles Callison skyder. Score.